kan komme ombord. Ja. Om et øjeblik kører tog ombord på færgen. Vi gør igen venligst opmærksom på, at det ikke er til at blive tog under overfarten. Vi beder venligst vores passagerer om at gøre sig klar til at forlade toget og gå til færgen store dag. Men der er nogle herligheder, der er nogle færdige tog ombord, der er færgen. Vi kan lade sig til gennem tog, når andre kunst og flere færgen tog, men sig det ikke om dags af. Ladies and gentlemen, in a moment, the train will board the ferry. Please note that this is allowed to stay in the train during the crossing. So please be ready to leave the train after I stop on the ferry and go to the upper decks. Kan jeg komme ombord? Der mangler signal. Ja. Der mangler signal. Kan jeg ikke lige få et hvidt signal? Har vi trykket på, ikke det? Nej, det står kun på rødt signal. Ja, så var det der.